Hej. Så nåede jeg frem til genbrugspladsen i Jyllinge, tæt på hvor jeg bor. Jeg er en af de uheldige, som der ikke har en jydekrog på bilen, og derfor så har jeg været nødt til at pakke den godt og grundigt op med haveaffald, og det bliver altså lidt af et arbejde at få bugt med det. Så hvis du er en af de heldige, som det er, der har en krog bagpå, så vil jeg helt sikkert anbefale, at du ikke gør samme nummer som mig, men at du i stedet for tager forbi Free Trailer. Det er gratis at hente traileren, hvis man kører direkte ned hos partneren, men man kan også reservere den på forhånd. Det koster altså kun 29 kr. Så man er sikker på, at der er en trailer, når det er, man kommer frem.